Loaded into this world looking directly at a cave. Walking into that cave showed me something I wasn't quite expecting, but I was happy to see. It's just a huge lush cave. And let me tell you, this is actually a lush cave island. It looks absolutely insane. A Stony Peaks biome divides two sections of bamboo jungle. Cliff Islands just look awesome as they are, but when you add in a lush cave opening on the side, it gets even better. I mean, just look at how awesome this looks. Just absolutely incredible Minecraft world generation. I think the jungle trees being on the edge of the cliffs and in front of the cave opening adds some really awesome detail to the area. This is just a really awesome Minecraft seed. Ja, det var den der YouTube-video, jeg havde set med nogen, der havde fundet et island seed, og så tænkte jeg, det seed, det vil jeg også prøve. Jeg kan lige putte det på skærmen, så kan I også se seedet. Her har jeg skruet lidt op for farten. Jeg vil lige vise, hvad der var, jeg havde bygget inde i den her sådan, Lush Cave Island ting. Det er lidt svært at klatre i dem her. Uno momento. Se nu der. Og her er det så, at jeg... lad os lige starte med at nyde udsigten. Det tog lidt tid at få puttet fakler over det hele dernede. Men nu når vi er her, når det er nat, så skal vi selvfølgelig lige kigge ned, hvor det hele er lyst op. Og her er mit lille hus. Et lille hus, jeg har puttet ind i klippen på den ene side her. Og lige her over bag ved huset, der har jeg simpelthen bare den lækreste lille lush cave baghave, man overhovedet kunne ønske sig. Jeg løber lige herover, så kan I lige se. Tada! Ser det ikke bare mega idyllisk ud. Ja. Jeg viser også lige huset, for det er også sådan lidt lækkert. Det er bare noget, jeg har fundet en guide på. Jeg har kun måtte improvisere en lille smule. Når man kommer ind, så er der arbejdsrum derovre til den ene side. Det måtte jeg sådan freestyle lidt, fordi at, der var ikke plads. Og et enchanting-rum derovre, og så herinde bag ved plakaten, der har jeg en portal. I mellemtiden så har jeg skiftet de der sten der, dem har jeg skiftet ud til noget mørkt noget i stedet for, for det så bare bedre ud. Så kan vi lige sove. Og der er egentlig ikke det helt store, jeg lige sådan mere kunne vise jer. Når jo selvfølgelig, hvis jeg lige springer ud over kanten, ikke her. Men det allerbedste sted at gøre det, det er lige herovre. Det er jo også sådan her, jeg kommer op oven på øen, hvis jeg skal op og hente noget træ. Ja, det er nogle gange lidt bøvlet med de der lærerne. Det kunne være, at jeg skulle bygge et eller andet smart elevatorsystem eller noget. Der var lige en creeper, så skal vi lige den her vej rundt om. Men det er alligevel herovre, så der er et kæmpe stort træ der. Jeg lige har sat op bare for at få noget træproduktion. Og nu kommer det. Det frie fald. Juhu!